Jake. Og jeg har en ven med, som der hedder Lasse. Sig hej. Hej. Ja, og der kan måske være en lille smule lydforbindelse. Det ved vi. Jeg skyder lige hende. Prøv at stå der. Stå lige der. Nu skyder jeg dig. Sådan. Der. Og der var Mauka. Pas på. Lyden dem stod. Okay, 3 bånd. 3 bånd. Og jeg er allerede ved at dø. Perfekt. Det havde jeg så ikke regnet med. Nå, undskyld, jeg kunne ikke tage det. Nej, det er fint nok. Jeg skal lige her, der kommer et spyd flyvende. Der kommer et spyd flyvende. Jeg kan undvige dem rigtig nemt. Det er bare dyrt. Nej, fordi hun skal ikke overføre dårligt. Stun ham, hvis du kan. Heldigt. Nå. Okay, er du klar? Ja. Jeg sagtens tage den. Kan det? En løgn lidt. Sådan. Der skal også en mor. Altså, Riven, hun er level 6. Hvem? Okay, er du klar til vi tager derfor? Nej, vi tager der ikke. Nej. Jo, vi tager der. Det var godt lavet. Og du troede, vi tabte? Vi tabte, mand. Du har bare lige fået 2. Ja, men jeg kunne have fået dobbelt, men det er ok, du tog det. Vil du have... Ja, tak. Selvom det er ranked, er det ok, fordi du er min ven. Væk! Altså, hvis ikke der hun vil slås med, så fuck med. Det er bare en lille... Oh. Please go. Start. Med kilden, mand. Kom herhen mod mig. Ind i bussen. Ind i bussen. Ja. Vi har stadig Dragon. Men om 10 sekunder har vi den ikke mere. Hvad gør den egentlig? Der er den. Lad den se sig ud. Så søg mere dæmning og mere blik over alt det her. Wow. Jeg tager lidt Dragon for os. Okay. Bare væk. Fik vi den. Der er den. Lad den se sig ud. Så søg mere dæmning og mere blik over alt det her. Wow. Jeg tager lidt Dragon for os. Okay. Bare væk. Fik vi den. Væk. Kom nu, vi tager den bare alligevel. Ligegyldigt. Væk. Nej! Og det var women for... Hjælp mig. Tak. Okay. De opdagede slet ikke mig. Kom nu, hjælp mig! Jeg kan ikke desværre. Jo, du kan godt tage ham der. Ja, okay, jeg tager ham. Bare bliv ved med fokusen der, okay? Kom her. Hvad? Er du ikke død? Nå! Ja. Kom nu, du kan godt. Kan jeg nu? Hvad? Det gik godt. Ja, men så godt, mand. Sådan. Ja, sådan. GG.
Jeg kan også se, Spillet jeg og har... slå en gang. Jeg tænker. Jeg skal have den, ikke? Jeg slår bare på den. Sådan fedt. Go. Jeg kan også se, der er sådan noget rødt ild. Og ribbon. Nå. Vi tager lige... Jaks. Jaks. Fokus Jaks. Vi ser meget... Nej, jeg vil se meget. Så skal jeg meget. Hy. Nå, ja. Hy. Nej, fuck det.